velkommen til alle sammen. Tagård her. I dag der vil jeg vise og fortælle jer, hvordan I fanger en unik red band trout. Og det første, jeg lige skal gøre opmærksom på, det er, at du skal være minimum level 14 for at kunne komme ind i søen. Det næste, jeg skal gøre opmærksom på, det er, at du skal bruge 5.000 for overhovedet at komme ind i søen, og udover det, så skal du betale licens for at få lov til at tage fisken med dig i hvert fald. Det er selvfølgelig dit valg, om du vil have den med eller ej. Inventoryet, mit gear, det jeg bruger, når jeg fisker efter den, det er et Aurora 250 Sport. Jeg har godt nok købt sportspakken, så det er derfor, jeg har den. Det er selvfølgelig helt op til jer, hvad I gør. Og så bruger jeg primært 3500 hjul, og jeg bruger en flueline på 0,28. Det, de alle sammen har til fælles, det er, at de ligger op til 4,5 kilo. Det er fordi, jeg har fisket rigtig meget i den her sø, og jeg har erfaret mig, at gennemsnitsvægten på fiskene i søen, den ligger på 1-1,2 kilo. Ved ikke at bruge alt for heavy gear, så får jeg alt det XP ud af fisken, som jeg overhovedet kan få. Fordi hvis du bruger for tungt gear, så mister du XP. Så det vil jeg foreslå, at jeg finder noget, der ligger nede omkring den vægt, der helst ikke over. Så måske lidt under i stedet for at kæmpe lidt mere. Det er i hvert fald det smarteste, tænker jeg. Som blink, der bruger jeg en medium spoon, 7 grams 1-0, og den er guldfarvet. Det er den eneste, jeg har haft held med at fange den med. Du kan godt fange den med andre, men det er helt klart den her, der tager. Den fisker generelt rigtig godt i hele søen. Mappet, det er som sagt Falcon Lake, Oregon. Og du fanger fisken mellem kl. 10 og kl. 13 på de dage, hvor der er langt peak. Det vil sige, at peaket starter her, ikke? Og så går det hele vejen opover. Det er super godt tidspunkt. Der er to forskellige dage, hvor den peaker på to forskellige måder. Og den anden dag, der peaker den allerede her, går ned til kl. 13, hvor den er helt i bund, og så går den op igen og peaker der igen. Og der er jeg ked af at skuffe jer, men der fanger I den simpelthen ikke. Så I skal ind på de dage, hvor den har, hvor den har et langt peak. Lad os komme ind. Det her, det er startstedet. Værsgo. Så det her, det er her, hvor vi starter, eller det er det ikke. I starter sådan set herom, det var fordi jeg stod der i forvejen. I starter herom, og så går I sådan set bare op ad bakken og den her vej rundt. Og så ned til den sten, der står her nu. Den sten, der går I bare hele vejen hen til. Fisken, den står omkring 50 meter ude, eller sådan en eller anden ting. Så det er med at få den godt ud. Jeg sætter farten til 2. Og dragon, det er jo sådan set op til jer, hvad I sætter den til. Det kommer an på, hvad for noget gear I har, og hvor meget det kan holde til. Men i hvert fald, så står den derude mellem de to træer. Den går også lidt en lille smule til højre, og den går også en lille smule til venstre her. Men for at være på den sikre side, så vil jeg foreslå, at jeg fisker her på midten. Når jeg kaster ud, så overfisker jeg faktisk lidt i overfladen her, fordi af hvad jeg har erfaret mig, så er det den står. Jeg har faktisk allerede før fået den til at bide allerede helt op i overfladen. Men i hvert fald så fisker jeg lidt i overfladen først. Og lad nu være med at have for meget fart på. Bare give det nogle nyk. Og det er i orden, at I lader den til at synke ned på bunden lige snart, de kommer forbi de 33 meter, 32 meter eller hvad det sådan er. Bare lad den synke stille og roligt ned, det er fint. Hvis den passerer den unikkes næse, så skal den simpelthen nok følge efter. Jeg har før oplevet den første at bide på helt vejen den, eller helt den omkring 10 meter. Så det er bare med at være tålmodig, ikke give den for meget gas, bare fordi jeg er kommet hen og holdt på, hvor I tror, at den skulle stå. Det næste, jeg skal gøre opmærksom på, det er, den kan godt være lidt småsvær at fange. Der er nogle gange, der bider den 3 gange i løbet af en gamedag, og så er der andre gange, hvor den slet ikke bider. Og det er bare med at være tålmodig. Den skal nok bide på et eller andet tidspunkt. Så ja. Men jeg tænker, det var sådan set det, jeg havde for i dag. Men det er bare mellem de to træer, der er nede i den anden, og så er det bare gennemtabt fuldstændig der mellem kl. 10 og kl. 1. Så, men det var alt, jeg havde for jer for i dag. Og jeg håber, hvis det er sådan, så I har nogle spørgsmål til noget, I gerne vil have hjælp til, eller hvis I har nogle idéer til nogle videoer, jeg skal lave fremover ind i spillet, så griber jeg bare fat i mig, så skal jeg nok forklare. Der vil løbende komme flere videoer omkring unikke fisk rundt omkring i hele Fishing Planets fiskeverden. Og dem vil jeg selvfølgelig dele med jer, det er klart. Så, men knæk og brækker, jeg håber I får en fantastisk dag, og I får hygget jer lidt med det her fiskeri. Men hej hej!